Goddag, folkens, og velkommen til Fra 0 til Flue Binder 2. Vi er jo sådan set bare fortsat, så hvis du har set etteren, så er det her bare forlængelsen af den. Vi optager det hele på den samme dag, så du er skarp og klar. Ja. Ja, sådan er det jo. Du har lige vundet din første. Ja. En korbasse. Og det slap du faktisk virkelig, virkelig heldigt fra. Det er den, der sidder der. Hvad tænker du, er det sværere eller lettere, end du havde regnet med? Det er sgu nok lidt ligesom jeg havde forestillet mig. Jeg tror, at det, som er sværest for mig, det bliver lige, hvordan man skal lukke, snoren. Altså, hvordan man skal lave de der. Ja, for jeg tror egentlig det der med at trække noget bagud og så køre over. Sådan noget. Det er sådan rimeligt. Men knuderne, det kan godt være, at lige skal ses en gang mere. Ja, det er ellers meget imponerende, så hurtigt du var til den rip finish der. Ja. Det, som vi også lige snakkede om, inden vi er i gang med her, det er jo også, at noget af det, som er centralt i forhold til at snakke om fluebinding, det er jo, at man, nu er det her jo et eksempel på en anden flue, men det gjorde vi også her, er, at man jo sådan set altid starter bagfra. Mm. Det, som stikker længst tilbage, er det, man starter med at binde ned, så bygger man fluerne op derfra. Og det er jo sådan en, hvad skal man sige, en god ting at have sig for øje, sådan så at det, som i princippet er det, der ligger længst forrest, og som er afslutningen på fluen, det er jo også det, man laver til sidst. Så man bygger sin flue altid op fra bunden af og fra enden af, ligesom her, ikke? Så binder man hale og sådan noget materiale og alle sådan nogle ting. Og det er også det, vi skal i dag, for i dag skal vi binde sådan en her. Og den her er noget mere tricky, og der er mange flere steps i den her, end der var i korbassen. Så hvis nu får du en udfordring. Ellers så gør vi det på samme måde, som vi gjorde sidst. Jeg binder den først og fortæller og forklarer, sådan så at du er helt med. Og så binder du den bagefter, og så filmer vi det. Fedt. Skal vi sige det? Ja. Så lad os gå i gang. Nu binder vi en høtyv. Så skal vi i gang med at binde høtyven. Og der er nogle flere steps, og der er mange flere materialer. Så det er kastet ud i det dybe nu, for alvor. Vi starter ligesom før med at sætte tråden på her. Men det ved du alt om, hvordan man gør nu, ikke? Du har bundet en flue, ja. Så det er ikke noget problem. Og så kan man se, jeg holder nogle gange lidt i den her, fordi så er det lidt nemmere for mig at få lagt den helt jævn. Kan du se, hvis jeg holder lidt kontra med den her, i den her tråd her, så kan jeg lidt nemmere, og så kører vi bare afsted. Så nu, noget af det, du har set, der kører vi altså bare lidt hurtigt henover. Yes. Så klipper jeg det her af. Ja. Det er vigtigt, at den her, den slutter sådan cirka, at man starter selve sin flue, der hvor, hvor krogen begynder at sådan ligesom have det her curve nedad. Ja, lige præcis. Godt. Det første, vi skal have bundet ind nu, det er, at vi skal bruge noget dubbing. Og det er det her materiale, som du har prøvet før med korbassen. Men det her, nu bruger vi det på en lidt anden måde, og vi bruger det sådan, så vi ikke gider lave en lykke, for her skal vi bare have lavet en lille bitte bolddubbing. Så jeg tager en lille smule dubbing, så folder jeg det ud, sådan, så det sådan kommer til at ligge mellem mine fingre, og det er den anden måde, man kan bruge dubbing på. Så lægger jeg det bare direkte på tråden, og så moser jeg det sådan set bare ned til sådan en lille. Så det kommer til at ligge på tråden. Det her, det kan jeg skubbe frem og tilbage, som jeg har lyst. Så gør jeg det, og så laver jeg sådan set bare en lille bold her. Jeg kan lige hive lidt i det, sådan nogle ting. Så jeg får lavet sådan en lille knold af dubbing her. Skubber jeg det tilbage og binder ned. Nu kan jeg godt se, nu har jeg fået en lille bold. Mm. Og den er simpelthen med til at holde resten af de materialer, jeg skal binde ind, op i luften. Så skal jeg bruge et par rejeøjne, fordi det her det bliver en rej. Så jeg tager sådan et par Easy Shrimp Eyes. Og de ser sådan her ud. De kommer på sådan en lille stilk, som er dejlig nem. Så er lige for, at der er lidt bindetråd her som underlag. Man må gerne tørne lidt her. Sådan der. Tørne. Vinde rundt om. Okay. At tørne bindetråden betyder, at du tørner den rundt om krogen. Så tager jeg de her, og så lægger jeg dem sådan så, at hvad skal man sige, at den her bold af dubbing er med til at holde mine rejeøjne ud til hver sin side. Så gør jeg det der trick med at holde den fast, og så lægger jeg nogle tørn, og de første tørn, jeg lægger her, de er ikke så stramme. Sådan er det tit, når man binder noget ind, også ligesom med dubbing.
de er ikke så stramme, fordi så ligger de der egentlig til at styre den. Og så når jeg synes, den sidder helt rigtigt, holder jeg den fast, og så strammer jeg ned. Så sidder de lige præcis der, hvor jeg gerne vil have dem. Så sørger jeg for at binde rejeøjnene helt op til dubingen oveni. Så nu har jeg fået bundet rejeøjnene ind, sådan så de sidder helt op til. Godt. Så langt, så godt. Må jeg lige låne din dubing nu? Ja, så lad gå. Så krasser jeg en lille smule af det her ud. Sådan så at det kommer til at stritte lidt ud, så det ikke bare er den her lille bold. Sådan. Og så tager jeg faktisk et lille bund af dubingen her. Og så laver jeg faktisk også en lille hale af det. Så jeg tager et lille bund dubing her. Så binder jeg den ovenpå, så det kommer til at ligne sådan pandetonen på en reje. Holder fat op mellem fingrene, ned og rundt. Strammer til. Og så kan du se, hvordan det ser ud opfra. De to rejeøjne ligger peget ud til hver sin side. Jeg har den her orange dims her i midten. Og så er det sådan set, sådan det skal være. Godt. Så langt, så godt. Jeg lader det her sidde, fordi så passer det meget fint i forhold til kroppen. Man kan lige eventuelt lige køre bindetråden lidt opad, sådan så der er styr på det, at det hele er bundet ned. Sådan. Det er jo nemmere for folk derhjemme, for de kan jo pause i den her video. Du er nødt til at se det en til en, og så prøve bagefter. Se, allerede nu har vi jo næsten brugt flere materialer end før. Så skal vi have fat i en fjer i et hagl. Så jeg har sådan en ginger nakke her. Ginger, det er simpelthen farven. Og der har jeg en hel masse fjer på den her, og der skal jeg bruge nogle af de længste. Og det er sådan på sådan en nakke her, at de små fjer hernede er jo i sagens natur, man bruger til de mindste fluer. Og jo længere ned ad nakken, jo længere væk, det her det er det, der sidder op ved hovedet, jo længere ned du kommer, jo større bliver fjerne. Og der tager jeg simpelthen sådan en af de her relativt store fjer. Og den måde, man gør det på, er simpelthen bare, at man holder den sådan op, og så finder man den, man skal bruge. Og når man så har fundet den, man skal bruge, så trækker man den lige lidt frem sådan her, sådan så den stikker ud fra. Så tager jeg lige den ene her, så rykker jeg bare. Så er der en fjer mindre på nakken, men der kan man nærmest ikke se, at den er forsvundet, og så kan man blive ved med det. Jeg har flere nakker, hvor at hele det her center her, det er væk, for jeg har brugt dem alle sammen. Så jeg har ikke fået brugt alle de små, jeg har ikke fået brugt alle de største, men alt det her væk. Og så på et eller andet tidspunkt har man ikke flere brugbare fjer til de størrelser, man bruger mest, og så er det sådan set det. Nu har jeg fjeren her. Og der kan man holde i den, og så kan man lige så forsigtigt, uden at hive for meget, fordi hvis jeg hiver for meget, så hiver jeg fiberen af. Men hvis jeg bare gør det lige så forsigtigt, så kan jeg børste dem sådan, så de stikker ud fra. Og så er det nemt for mig at tage nogle af de her, og hive dem af, og så holde dem i fingrene, mellem fingrene. Så kan jeg samle dem med den anden hånd. Gud, det går hurtigt den her gang, hva'? Ja, men vi skal nok komme der til. Kan du se, hvordan og hvorledes jeg hele tiden skifter mellem de her to, indtil jeg har fået samlet den helt perfekt her. Så binder jeg dem ind her ovenpå. Ja. På samme måde som før. Op mellem fingrene. Strammer ned. Og så har jeg fået lavet lidt mere pandetorn på den her flue her. Så jeg vil faktisk gerne have en lille smule mere af det her. Så jeg tager lige og gør noget agtigt det samme igen. Samler det. Får flyttet det rundt ind, til det sidder sådan, som jeg gerne vil have det. Lægger det ovenpå, holder det helt fast. Op mellem fingrene, rundt om, strammer ned. Og så kan jeg binde det fast. Sådan. Så har vi det. Så skal vi have bundet to gummiben ind, som jo er, hvad skal man sige, kendetegnet for alle de her forskellige varianter af høtyven. Det er de her to gummiben. Så jeg har nogle orange gummiben her. Der binder jeg en ind på hver side. Jeg binder dem ind en af gangen. Så jeg binder en ind, så den sidder fast her. Sådan. Jeg har bare klippet et af. Og dem, jeg lige havde her, der er en lille smule glimmer i. Det er fint. Og så en, så den sidder i den anden side. Igen. Sørg for, at det ligger rigtigt. Holder tilbage, og så binder jeg helt tilbage til der, hvor jeg har bundet alt andet ned. Dem der gider jeg ikke have siddende og flander fremad, så dem klipper jeg af. Sådan. Jeg bruger faktisk din saks lige nu. Det sidste, vi skal have bundet oven på den her herlighed, det er noget flash. Og der bruger man den her flash, er sådan en, der er en blanding af pearl og orange.
Så der er sådan alt muligt forskelligt her. Man kunne også bare bruge ren orange eller ren pearl. Der tager jeg to af de her ud. Jeg tager en pearl, og jeg tager en orange. Så jeg har en orange, og jeg har en, der glimter. Pearl er den her skinnende en. Binder en ovenpå. Bare så der stikker en orange og en pearl ud over. Igen, binder fast på helt samme måde, som jeg gør hver gang. Den her teknik med at holde det fast med venstre hånd, i de tilfælde højre, op mellem fingrene, rundt, og så stram ned, så det bliver jævnt, er meget, meget vigtig. Men fordi jeg skal have to hver, så når jeg har bundet dem fast den ene gang, så tager jeg lige og vender den her herlighed tilbage, så binder jeg den fast nummer to gang. Sådan. Så har jeg fire stikne ud over nu, og nu er de her jo alt for lange. Du kan se, de er meget lange, dem her. Så dem trimmer jeg lige, så de kommer til at passe i længden. Og dem trimmer jeg, så de bliver forskellige længde, sådan, så de arbejder forskelligt. Så de ikke bare er igen det her helt sådan døde noget, som du så med kårbassen der. Kan du huske det, ja, hvor jeg klippede den lige over? Kommer lidt mere liv. Ja. Sådan. Så har jeg fået lavet den første del af fluen. Som er alt det her. Herfra skal vi faktisk kun to ting mere. Mm. Nu skal vi have fundet os en fjer. Og der kan man vælge, hvis man vælger en rigtig lang, så er det klart, at så bliver fluen meget sådan luftig, og så bliver de her fibre, som sidder her på, hvis de er lange, så får man en større flue, end hvis de bliver helt små og korte, så får man en mindre flue. Ja, og det er jo igen sådan noget, hvor man må prøve sig lidt frem. Det man kan gøre, er, at man kan tage fjeren, inden man hiver den af, så kan man lige sådan holde den hen over krogen, for så kan man se, hvor lange fibrene er. Jeg ved ikke, om det giver mening. Lige hold den op til, og så kig. Den her, den ser ud til at passe meget godt, så den tager jeg. Nu har vi den her hakkelfjer, vi fandt fra nakken. Der er en hel masse af sådan noget fluff, og det man også kan se, det er, at den her hakkelstamme, den er meget tyk hernede i bunden. Det vil vi helst ikke have. Så derfor så tager jeg simpelthen og stripper en masse af det her af. Indtil jeg kommer op, hvor du kan godt se, at den er meget tyndere der, end den er dernede. Ja. Og det har en betydning, at vi skal til at lave den her. Så tager jeg den her, og så er det vigtigt, hvordan den vender. Kan du se, at den har et naturligt svej? Det binder jeg ind, sådan så den side, som vender opad på fjeren her. Ja. Forestil dig, at den ville have siddet fast sådan her. Ja. Den ville have siddet fast sådan her. Så den side her, den skal også vende opad. Den, der vender opad, skal vende opad. Okay. Binder vi den ind her. Igen, lige der, hvor alt det andet er bundet fast. Strammer godt til. Så klipper jeg den her af. Så skal vi se noget, du har prøvet før. Nu skal vi lave en dubbingløkke. Jeg sørger lige for, at alting ligger. Så det, kan du se, hvordan og hvorledes den sådan skroner nedad? Ja. Den er tyk der, og så bliver den tyndere og tyndere og tyndere ud mod øjet. Ja. Det er fordi, jeg gerne vil have det samme i den her flue. Jeg vil gerne have den taper. Altså, at den er kraftigst bag til, hvor regn har alle sine munddele og ben og alle sådan nogle ting. Og den så ned mod halen af regn, fordi den her, den vender omvendt, fordi når du trækker i den, så skal det ligne, det er en rej, der sådan forsøger at flygte, ikke? Den laver det der rejhop med halen, hvor den slår med halen, og så flygter. Og så vil havreden typisk se en rej, hvis regn har set havreden, så vil den typisk se den jo, hvad skal man sige, forfra. Ikke fordi den har forsøgt at flygte, og en rej, der forsøger at flygte, er jo mad. Og der går lidt tid, så den kan ikke lave, så når du trækker i den, så kommer den til at ligne en rej, der flygter. Og det er det, som den her flue også skal ligne. Det er derfor, man binder en rej omvendt. I virkeligheden, hvis det bare var en rej, der svømmede, så svømmer rej jo fremad, ligesom alle andre dyr. Når de ikke er far eller noget som helst, så svømmer de jo bare stille og roligt fremad. Og så vil de være lige, og så skulle øjnene jo sidde foran. Men det her er en rej, der flygter. Det er derfor, man binder dem omvendt. Er i hvert fald det, jeg altid har hørt. Godt. Så skal vi bruge noget mere dubbing. Men først, inden vi har gjort det, så skal vi lave en dubbingløkke. Så jeg laver en dubbingløkke, ligesom du gjorde på kårbassen. Og så kører jeg simpelthen tråden frem til øjet. Så hænger jeg den over til siden. Lige se, har jeg ikke. Jo, der. Så tager jeg lige mit eget dubbinghjul. Det her er et lidt andet udseende end det her dubbinghjul. Og det her koster 10 gange så meget som det der gør. Næsten. Og det er simpelthen bare et spørgsmål, den her mere velafbalanceret, den her er federe. Sådan er det generelt med de her ting. Det her, som er i begyndersættet, er jo super fint og super velfungerende, og kan fint bruges til at binde fluer.
Men der er bare nogle ting og sager, særligt hvis man kommer til at bruge nogle timer på det her, så der, vil der være muligt at opdatere for noget af det der sådan stille og roligt og hen ad vejen, i forhold til at få noget, som er, hvad skal man sige, lækre og nemmere at arbejde med. Fordi den her, den gør arbejdet, men den er slet ikke så... Jeg kan vise dig, hvor godt den her, den spinder, for eksempel, i forhold til den her. Ja. Så det er jo sådan, hvad man har lyst til, og hvor meget man gør i det, og sådan nogle ting der, så kan man jo opgradere på nogle forskellige ting hen ad vejen. Jeg prøver lige at holde den. Ja, den der kan åbne, sådan, så du slipper for at gøre det med fingeren. For eksempel. Ikke? Sådan er det jo. Så er den her designet og produceret i Danmark og sådan nogle ting. Ja, ikke? Ja, ja. Er en super fin gut. Så jeg tager noget dubbing her. Det, vi skal bruge her, er ikke flash-dubbing. Det er også en eller anden form for kunstmateriale, men det her, det hedder STF-dubbing. Og det kan noget andet, og det er lidt længere i hårene. Så det giver en sådan en hvad skal man sige, en større... Altså, det strikker mere ud til hver side. Og det ser rigtig, rigtig godt ud på sådan nogle rejefluer også, fordi det her er en større flue, så derfor må du gerne stikke længere ud til siderne. Så det tager jeg lidt af her. En lille smule mere, måske. Lægger ind i min dubbingløkke. Nu har jeg haft den her smarte dubbing twister, som kan dubbing hjul, som kan alt muligt fancy i forhold til at gøre tingene nemmere for en, men det er så indgroet i mig bare at bruge fingrene, at selvom den her, den kan alle mulige fancy ting og holde den åben for mig, så jeg i virkeligheden slap, havde en finger mere fri og sådan noget, så når jeg bare binder. Så det sidder så indgroet i mig at gøre sådan her, så bliver det bare sådan, jeg gør. Så ja, ja. Så hænger jeg den i, og så prøver jeg her. Du kan godt se. Prøv at se, hvor hurtigt den spinder, jeg gør. Der er fart på. Altså, der er fart på, og det er bare... Det er fedt. Det kan også noget. Så skal man lige sørge for, at ingen af de her materialer kommer til at blive snudt med ind i den løkke her. Ja. Fordi så har vi balladen. Sådan der. Så har jeg sådan en lidt mere fancy børste her. Sådan en kan man... Det her er en lidt mere fancy dubbingnål, hvor jeg har sådan en, der sidder her med sådan nogle modhager på. Kan du se på midten af den her, der sidder sådan noget stoltrådsagtigt noget. Ja. Igen, det er en upgrade fra det, som er med i sættet, men du kan godt se, hvor meget nemmere det er at få krattet noget af det her dubbing en lille smule ud nu, end hvis jeg skulle sidde og gøre det med dubbingnålen. Og det er bare nemmere. Man kan sagtens gøre det med det andet, men hen ad vejen kan man sagtens upgrade også. Så holder jeg herligheden i alt det her tilbage, og så er det sådan set bare ligesom på kobberbassen. Så tørner jeg min dubbing her opad, sådan så at det hele bliver... Hold lidt tilbage, og jeg får dækket alt bindetråden, så der ikke er noget bindetråd, du kan se igennem. Så kan du godt se, at den er kraftigere her bag til, end den er foran. Og det er helt by design. Det er lige sådan, det skal være. Så når jeg helt frem til øjet. Så gør jeg ligesom før med dubbinglykken. Jeg binder rundt om den. Kan du se det? Mm. Sådan der. Klipper den af. Helt op ved. Hold alt det her tilbage. Så kan du godt se, nu er den meget lodden, den her. Det kan vi altid justere på ved at hive noget af materialerne ud med dubbingnålen og sådan nogle ting der. Så tager jeg min hackelklemme nu. Det vil sige, jeg tager faktisk din. Og den, der er med i sættet, er super, super fin. Du kan se, der sidder sådan noget gummi på, som gør, at den sådan set holder hacklet så godt fast som muligt. Som er det, vi skal bruge nu. Nu tager jeg hacklet, og så sætter jeg den her fast i spidsen af den. Så holder den, og så har du faktisk meget nemmere, fordi så kan du tørne den, og så kører den bare rundt på fingeren, i stedet for, at du skal sidde med hånden og tørne det rundt. Giver det mening? Ja. Se, hvor nemt det her. Det er meget, meget nemmere, det her. Og så tager jeg simpelthen bare mit hackle her, og så tørner vi lige en ekstra gang hernede i bunden, sådan så vi får lidt kraftigere nede i bunden. Og ellers så fører jeg bare den her. Men jeg laver sådan nogle, kan du se, jeg laver sådan nogle fra side til side hele tiden, for at få opereret hacklet så godt og grundigt ned i min dubbing som overhovedet muligt. Og så skal man gøre det her. Hvis det skal være helt optimalt, så skal du gøre det helt jævnt, og så skal der være 5 tørn op efter. Så du skal have så tæt på samme afstand mellem hvert tørn og hackle heroppe af. Og nu ligner den jo, nu ser den jo, altså det ligner jo vildt, det ser vildt ud nu, ikke også? Men vi er jo slet ikke færdige med at gøre det her rigtigt. Så når jeg helt frem til øjet her,
Så lader jeg den hænge, og der er hackelklemmen igen god, fordi den holder det på plads, kan du se det? Ja. Den sørger for at holde det, og så er det meget nemmere for mig at sikre det hele her. Så strammer jeg ned. Så klipper jeg mit hackel af. Holder hele den her herlighed tilbage. Sikrer mig lige, at det hele sidder der. Så laver jeg en rip finish. Og her laver jeg kun en enkelt. Fordi den er ikke færdig endnu, fluen, før det skal være helt rigtigt. Og den her, den skal være helt rigtig, ligesom det oprindelige mønster Troels har fundet på. Så skal jeg skifte tråden nu. For vi skal have en fluserende orange afslutning på fluen også. Sådan, så der er lige et ekstra hugpunkt på den flue her, som bliver oppe i toppen. Så nu tager jeg en orange tråd. Tarmin, har du tråden derovre? Tråderen? Ja, den der. Lige præcis. Så bruger jeg min tråder til at få min tråd igennem her. Hold nu op. Det er nemmere, hvis man nogle gange nemmere, hvis man lige gør det her tråd lidt fugtigt med. Så driller det selvfølgelig. Så trækker jeg den orange tråd igennem. Så binder jeg den fast igen helt herop. Og så laver jeg simpelthen bare lige et lille hoved af fluserende orange tråd helt heroppe. Klipper af. Sådan. Så tager jeg min whip finish. Eller bunden af min dubbingnål til at lave hovedet her. Jeg kan jo godt lide at bruge finishen. Strammer ned. Så skal den have en lille smule sabagap eller lak. Jeg tror godt, jeg kan gøre det her uden at bruge din dubbingnål. Sådan. Så klipper jeg tråden af, og så er vi sådan set næsten færdige nu. Så skal jeg bruge min dubbingnål. Krasse noget af alt det her dubbing ud. Og så har jeg jo så den her, som jeg kan bruge, i stedet for at bruge mine fingre, så kan jeg tvinge hårene tilbage her. Det hedder en dubbing teaser, og sådan en er der faktisk ikke med i sættet. Men altså, man kan lave en med noget velcro selv og en ispind. Man kan også købe en for en 30-40 kroner. Eller man kan købe sådan en dyr en, hvor der er en dubbing teaser og en dubbing nål i en. Eller en dyrere en. Den her har jeg haft i, jeg tror på den anden side, 20 år nu. Så man kan sige, det kan godt være, at den koster lidt penge at investere i. Den koster, jeg tror, det er 250 kroner eller sådan noget. Men til gengæld, så har man den evigt, og så har man den bedste, der findes. Og så er det også fedt. Og så har jeg et styks høtyv, klar parat til start til at komme direkte over i boksen. Ud og fange nogle havrede. Fedt. Det er ingen sag, vel? Ah, jeg synes, der var lidt mere i det der. Ja, der er lidt mere i det her. Men der er en hel masse, mange flere af sådan nogle virkelig gode teknikker i den her. Altså at bruge et hackle for eksempel, det her med at tørne fjeren og sådan noget. Så nu gør vi det her, og så ser vi, så bliver det, som det bliver jo. Ja. Jeg er klar over, det skal I alle sammen være klar over. Det her er bestemt ikke nogen nem opgave at gå i gang med som sin flue nummer 2 nogensinde. Og det er vildt lidt det der. Så vi er alle sammen klar over, at det er et meget, meget ambitiøst projekt at kaste over binde den her som nummer 2 nogensinde. Men der er nogle teknikker i her, som kan være spændende og interessante. Så du er lidt en prøvekanin nu. Og der er ikke nogen, der på nogen som helst måde siger andet end, at det bliver som det bliver, og det skal nok blive godt nok. Ja? Jo, det ser jeg. Super, godt. Det er også bare for, at der er ikke noget pres her overhovedet. Så kører vi. Så er det din tur. Svendeprøven, eller hvad vi skal sige. Ja, den helt store test. Ja. Vi prøver. Jeg ser, om jeg kan huske det. Det er også længe siden. Ja. Jeg tror allerede, jeg er ved at fucke op. Eller hvad? Nej, ja, bare tråden bagom. Ja, det er fint, det der. Sådan der. Så kan du klippe den af.
Og så er tråden ned til der, hvor den begynder at bøje krogen. Det er rigtigt. Så er det rimelig jævnt. Hvor holder du på her? Det her jeg holder deroppe på. Der. Altså sådan, hvor er min egen nu hen? Den er blevet væk. Der. Så jeg holder sådan her. Så den, ja. Ligger, så den ligger sådan ind i hånden. Jeg holder med de to fingre her, og så ind i hånden til støt. Og så kan man bare lige, så kan du bare lige åbne hånden. Ja, sådan der. Du holder helt perfekt nu. Kan du se, jo mindre tråd du har ude, jo hurtigere går det med at tørne rundt om. Ja. Så hvis du har så meget tråd derude, så går det langsomt. Ja, der er lige lidt mere, der skal drejes. Sådan der, ja. Men det der med, hvor meget tråd man skal ud og sådan noget, det er også sådan noget, der kommer. Så er du ved at være der. Godt. Så skal du lave en lille bold af det orange dubbing. Ved at tage en lille smule, og så nuller det på tråden. Det bliver meget af det her. Ja. Bare tage ud i spidsen. Det halve det der. Det halve det her. Ja. Er det fint? Ja, det tror jeg er fint, det der. Og så drejer rundt. Nej, se, i stedet for, du gør det omvendt. Du skal faktisk gøre sådan her med den. Få det fra hinanden? Ja. Ja. Sådan, så du får lavet sådan en vi holder den lige herhen, og så du får lavet sådan lidt lang en. Det er faktisk lidt meget, det her. Ja. Skal jeg virkelig ikke bruge ret meget? Fordi så får du lavet sådan en lidt aflang, lidt tykkere en på tråden. Så trækker du lidt mere tråd af. Mm. Sådan der. Og så lægger du den oven på tråden. Og så med de her fingre her, gør du sådan her. Og du skal bare give den gas. Ja. Meget mere. Bare mas. Helt vildt. Ja, ja. Kan du se det? Så får du lavet den der lidt aflange sådan dubbing. Lille pølse. Ja. Jamen, jeg ved ikke, hvad man skal kalde det. Godt. Så kan du skubbe den op til. Prøv at se, den kan bevæge sig på tråden. Yes. Så skubber du den op til, og så tørner du den rundt. Og så skulle det egentlig være samme sted, er det ikke sådan, for at lave den bold? Jo, det skal ikke fylde meget mere end 3 mm eller sådan noget. Det der er perfekt. Nu har du sådan set lavet fint. Så bare ned, og så kører du lige lidt frem, hvor der ikke er noget. Frem? Der, op mod øjet. Frem er altid op mod øjet. Okay. Sådan der. Ja, det er perfekt. Godt, perfekt. Så kan du kratte en lille smule af det ud med dubbingnålen. Den sidder fast i et eller andet. Hvor fanden blev den her? Jeg tror, jeg stjal den fra dig. Sådan er det jo. Det kommer hurtigt til at rode sådan et bord her. Ja. Bare tage din. Jeg ved sgu ikke, hvor min blev af. Nej, har du ikke taget den? Jo. Du kan bare bruge den her. Nu bruger jeg altså bare nålen for lige at se med det, jeg har købt med. Hvad var det, du sagde, du ville gøre med den? Vil du? Bare kratte en lille smule. Ja, sådan der. Sådan, så det kommer til at stå lidt ud, så det bliver sådan lidt fluffy og kommer til at vende bagover. Bare lige til alle jer derude. Den her flue er jo ikke en del af det her begyndersæt. Det er et materialesæt for sig selv. Alle de forskellige fluer, som ligger på YouTube-kanalen, kan man købe materialesæt til. Hvor det, man simpelthen køber, er et sæt med en pose af alle de forskellige dimser og dingenoter, man skal bruge til at lave lige præcis den flue, og så ligger der en fluebindingsvideo ved. Så hvis man gerne kunne tænke sig at binde den her, så er man altså nødt til at købe noget ekstra. Man er nødt til at købe materialesættet til den flue, der hedder Høtyven, som er den, vi binder her. Den er ikke en del af begyndersættet. I begyndersættet er der til 3 fluer. En flamme, en kårbas og en sandstorm. Hvad siger du, den her den hedder? Sådan en? Det hedder en dubbing teaser. Eller okay, den er godt nok væsentligt nemmere end sådan en nål. Eller det. Ja, det er den bare. Det er fint. Er det fint, det der? Ja, det er super. Så får vi det lige tilbage. Så kan du se, så har du fået faktisk allerede nu fået noget af det. Bare tage fat med fingrene og så lige sådan muscle det, nuller det lidt sådan sammen. Så skal du bruge parejeøjen. Øven. Der var din dubbing-nål. Stefan han fandt. Så skal jeg lige finde rejeøjnene. Der var hvordan kan jeg komme til at rode så meget her med så få materialer på bordet? De var lige her. Lige foran det sidste sted, man leder. De findes i et par forskellige størrelser. Den, vi bruger her, er den lilla. Sådan. Så skal du binde dem ind, så de ligger og vender bagud. Og der kan du med fordel gøre det, at du lige bruger et par løse tørn til lige at få den fast, inden du så får alvor strammer til. Det er vigtigt, det der med, at du hele tiden holder tråden stram. Oh, ja. Hvis den afgiver tråd for hurtigt, gør den det, er den for løs. Hvor meget skal du trække i den her, før der kommer tråd? Jeg prøver lige at mærke. Nej, det er meget fint.
Kan man spænde, eller hvad? Ja, du kan bare tage den af, og så bøje benet den anden vej. Ja, okay. Så kan du. Nu kan du godt se, at den sidder lidt skæv, så kan du lige rette op på den. Og så holder den det rigtige sted, og så lægger du lige nogle flere tørn ovenpå. Og når du så har lagt rimelig mange tørn, så laver du nogle stramme tørn oven i det hele. Men er placeringen af øjnene her, de er lidt for langt fremme? Nej, det er fint, det der. Den er ikke helt god. Det er mine tykke fingre, der ikke lige kan... Det er meget, meget nemmere. Prøv at se her. I stedet for, så gør du sådan her. Så kører du tråden længere op. Ja. Så kører du tråden længere op. Kan man godt spole tilbage, skulle jeg tage. Ja, du kan bare altid. Du kan altid gå tilbage. Ja. Sådan der. Så holder du ovenpå der, og så kører du rundt. Så du holder den fast der ovenpå, og så kører du den rundt. Sådan der. Så kan vi blive siddende. Hva? God pointe, hvis man laver en fejl. Ja, man kan altid gå tilbage og starte forfra. Medmindre man for eksempel kommer til at springe sit hackle midtvejs og sådan nogle ting, så ligger der jo en hel dubbingkrop, så kan du ikke bare binde tråden oven i dubbingkroppen, og så binde nyt hackle på, og så køre. Det der ser fint ud. Fedt. Skal jeg, det er kun lige et par gange rundt om her, ikke? Ja, det er super, det der. Nu ryger den så ned på siden. Yes. Godt. Så tager du en lille smule dubbing af den orange der. Ja, altså det er fint. Og se, så tager du det, og så skal du have brugt det som hale, så du er nødt til at holde fast i det, og så hive noget af det af. Sådan så at du ved, at det her det kommer til at være der. Og så binder du det, tager du i den anden ende også, og så binder du det ind, sådan, så det stikker ud over som hale, så du får sådan en, der stikker ud over. Ligesom på korbassen, ja. Ligesom du lavede halen på korbassen. Det er hyggeligt, det her. Ja. Sådan fire mand, der sidder her og kigger. Her er tre, der sidder og kigger på dig. Ingen præstation, faktisk. Ej, nej. Du gør det godt. Er det her et hale for dig? Ja, det ser fint ud. Det skal bindes måske en lille smule længere tilbage. Så du skal... Nej, den tilbage er ned mod øjnene. Åh, ja, det var sådan, det var. Så hold fast i det, og så kører tråden en lille smule længere bagud. Lad os se. Ja. Så gør vi lige sådan her, vi tager lige øjnene her, og så trækker vi dem lige ud til siden, kan du se? Ja. Nu, det her stik har jo ikke på samme måde rotation, som mit har, så det er sværere at vende sådan på siden, så man kan se, hvordan og hvorledes det hele ligger. Men her, der ligger øjnene sådan, så de ligger helt flat ovenpå. Mm. Det stik, jeg har her, er sådan et med rotation, så når jeg roterer fluen, så bliver den centreret omkring sin egen akse. Så den altid har. Ja. Den altid står stille, giver det mening. Så jeg kan meget nemt se fluen fra alle leder og kanter. Og det er jo smart til nogle ting. Godt. Jeg vil gerne klippe det der af, faktisk. Og også den der pind der. Altså fra fluen, eller? Ja, fra øjnene. Nå. Det er fint. Bare klippe det sådan lidt af. Ja, sådan der. Det er fordi, du har brugt lidt flere tørn tråd og sådan noget. Det er nemmere at styre, når man er begynder. End det er, at man kommer hurtigt til at få lavet en alt for kraftig flue, hvis man ikke får klippet af hver gang. Det er fint. Så skal du tage de lange fjer på den her. Hvordan var det nu, det var? Hvor sidder de lange hen? De sidder nede i, væk fra hovedet. Ja, lige præcis. Ja. Men var det ikke en cirka, ikke midt på, men dernede af? Nej, fordi den her, det er den, vi skal tage nogle striber fra. Nogle fibre fra og binde ind. Så du tager bare, ja, du tager bare en af dem der. Bare en af de store. Den der er super. Og så kan du bare hive. Sådan der, ja. Bare hive til. Så prøv at få hævet alt underulden af. Sådan der, ja. Lige præcis. Og der er det smart at have sådan en opsamlingskurv her til stikket. Den sidder på med sådan en magnet, så... Det kan godt være, at fruen bliver glad for det. Man kan hive den af på, og så nogen har vi til 150 kroner eller noget af den stil. Det er altså smart i længden, fordi den bliver meget hurtigt fyldt op af alt muligt. Og så skulle jeg rive ned sådan her, ikke? Jo, lige så forsigtigt. Så de står ud fra selve hackle-stammen, som man kalder centret af fjeren, som er det, fibrene sidder på. Så der er hackle-stammen og hackle-fibrene. Og så prøver du at tage nogen fra den ene side. Tag nogen af? Ja. Det var sådan her? Ja, lige præcis sådan der. Ja. Og så kan du samle dem. Så du får sådan en lille bund. Så binder du dem ind, og det bruger du kun to tørn på, det der, fordi du skal bruge nogle flere, fordi du fik ikke så mange på en gang. Sådan ja, lige præcis oven i det andet.
Og samme sted med de andre? Ja. Så sidder jeg lige her og prepper lidt. Gør klar. Ja. Godt. Så skal du bunde gummien ind. Lad lige se. Åh, det er fint. Godt du det der. Og hvor langt ud fra øjnene eller fra... De skal sidde sådan, hvad skal man sige, de skal ikke sidde sådan lige direkte ovenpå. Det skal sidde sådan, så den måske lige går hen over øjnene. Sådan der. Ja, der. Og hvor langt ud, det... Det er ligegyldigt, for det kan du altid justere. Okay. Der er mere, vi har bare taget en enkel hel af sådan en her. Vi har bare taget sådan en helt lang en, og så kan du bare klippe den af. I princippet kunne man også... Altså, der er faktisk nok til to fluer i sådan en her, men det er mine materialer, så det behøver du ikke tænke på. Men det er de steder, hvor man igen, hvis man er lidt nøjsom, så har man til mange flere fluer, end hvis man bare giver den gas. Nu starter jeg lige forfra her. Den kører du bare tilbage, det er fint. Lige rundt om. Hvis det er nemmere for dig, så kan du godt klippe den over, så du ikke har den der lange en, der stikker ud over. Hvis du lægger to tørn, så kan du lægge to sådan rimelig løse tørn. Og så lader trådholderen hænge. Så prøv så her. Den er jeg slet ikke på. Nå. Ja, du kan også gøre sådan her i stedet for. Skal jeg vise dig et andet trick, når man har med sådan noget her at gøre? Ja. Sidder den der? Nu sidder den. Okay. Prøv at se. Så kan du kan dreje den rundt, inden du har bundet den helt fast. Ja. Så du kan sådan set flytte den. Nu flytter vi den det helt rigtige sted hen. Det er der. Så trækker jeg lige den lidt ud. Så holder du hele det her tilbage, og så skal du faktisk binde helt derhen til. Med, for den her nu? Ja. Bare klip den af, så slipper du for den af i vejen. Det er fint. Og så binder du et faktisk lidt længere tilbage til mig. Altså tilbage mod øjnene. Du skal have tråden helt herhen og være. Ja. Stop. Trækker vi den op. Se, nu sidder den rigtigt, og du har tråden det rigtige sted. Fedt. Nu prøver jeg at vise dig noget. Nu trækker vi lidt mere tråd af her. Så tager vi den her, og så kan vi lægge den rundt om tråden. Fordi så kan jeg styre den lige ned på plads. Det var smart. Giver det mening? Ja. Det kan man ikke gøre med alle ting. Nej. Men man kan gøre det med sådan nogle gummiben her, man kan gøre det med alle mulige andre ting, sådan noget, hvis man for eksempel skulle have noget sølv, sådan noget sølvrib, og alle sådan nogle ting som gummiben og sådan noget, kan du gøre det på den måde. Nu sidder den sådan set egentlig fast, fordi du har lavet et tørn, så nu skal du bare lige lave nogle flere løse tørn ovenpå. Løse tørn? Ja, rimelig stramme. Du kan godt se, der havde det været, her havde det været en fordel at have spundet noget af tråden ind igen. Ja. Altså have trukket den, simpelthen spolet den her op igen, så hvad skal man sige, diameteren af den cirkel, du beskriver, når du binder rundt, den havde været mindre. Ja. Sådan der. Godt. Igen, du skal have dem helt derhen til. Du skal have tråden helt derhen til, sådan så det hele er bundet ned. Ja, altså derhen der, hvor hagel var det. Ja, der hvor du har bundet dubbingknollen ned. Det er der, det hele skal sidde. Nu slipper jeg, så må du selv lige holde det. Nu er det hele der altså fuldstændig crazy. Klip de der gummiben, der stikker fremad, fordi så skal du i hvert fald ikke kæmpe med dem. Men er det, fordi jeg ikke har spændt ordentligt? Jeg sådan kan... Ja, det er, fordi du ikke har brugt nok power. Du ikke har brugt nok power. Nej, det sidder fint, det der. Okay. Det sidder fint. Og så skal tråden, den skal være helt derhen. Men det synes jeg også, den var lige før. Så hvad fanden er det? Så må du tage den derhen igen. Der skal den være, ja. Sådan der. Det er perfekt. Ui. Så klip lige de her stumper af. Sådan. Så får du noget flash, som er det, du skal bruge nu. Og der skulle du bruge en orange og en pearl. Og der er den nemmeste måde. Det her, der kan du gøre det samme som før. Du kan se, hvis du tager de her to og lægger rundt om tråden, og så trækker op. Prøv at gøre det. Ja, lige præcis. Sådan der er. Så er vi sådan her, ja. Ja, og så holder du fast. Så skal du have dem om på den anden side, så du skal have dem herover være. For ellers kan du ikke trække dem op til. Sådan der. Se det. Så holder du i tråden med den anden hånd. Sådan der. Ja. Og så nu sidder de fast ovenpå, ikke? Så slipper du flashen. Og så binder du en tørn i midten her. Ja, du er nødt til, du skal holde tråden stram hele tiden. K-
Kør lige tørn tilbage, og så gør det en gang til, fordi det sidder ikke rigtigt. Du gør det godt. Ja. Det er jo helt nyt, det her. Altså, du skal jo lære et ret sådan, et ret teknisk og ret sådan, ja, sådan, man skal være, altså fingernemt håndværk helt fra bunden. Ja, det er det, du er ude i her. Det er fingernemt noget, der driller mest, synes jeg. Kunne man kun se min mave der? Flot. Der er jeg. Er vi enige? Ja. Så holder du det hele her, og så tjekker du lige, det er bundet det ned det rigtige sted. Jeg kan mærke, at... Du skal spænde stor... Ja, snor. At jeg skal holde ved med, altså med hånden. Ja, hold imod. Hold imod. Fordi ellers så trækker jeg... Du er for stærk simpelthen. Simpelthen. Det. Der. Sådan der. Perfekt. Så klipper du lige de der stråler flash til, så de ikke er helt så lange. De må ikke være længere end gummibenene. Og det ene gummiben er også lige det længste. Ja, lige præcis. Så er de i forskellige længder også. Så langt, så godt. Ja, det er ikke dumt, det her. Så skal du bruge et hakkel. En de lange? Nej, det skal være sådan et, det er cirka midt på. Til det der, der typisk sidder flest sådan kystfluestørrelser. Lidt højere op, tror jeg, du skal på den der. De der, de er for små. Prøv at se. Du skal have nok have sådan et eller det der, jeg tror. Ja, den er nok meget god, den der. Så hiver du den af. Og så prøver du lige at lægge den bare sådan henover krogen, sådan her. For lige at måle. Og det ser faktisk meget fint ud. Du skal som udgangspunkt have noget, som er måske en lille smule længere end derfra, og så ned til krogspidsen. Okay. Hvis du har nogen, så når du holder dem på her, så kan du se, okay, det er en lille smule længere måske, men cirka omkring... op fra selve skaftet af krogen, ned til krogspidsen, så har du et hakkel rigtigt. Så skal du hive al underulden af. Sådan så du ikke har et hakkel, der starter på den for tyk hakkelstamme, fordi så bliver den ikke køn. Ja, lidt mere. Jeg vil rykke lidt mere af. Jeg vil tage i hvert fald 1,5 cm mere. Sådan der. Prøv at holde fjern op, så folk kan se den. Perfekt. Sådan der. Og så binder du den ned, så den vender. Ja, lige præcis sådan men, der. Men hvor skal, hvad skal man sige... Lige der, hvor fibrene starter. Der skal hvad være? Det er der, du skal binde den ind. Den skal være lige der, hvor... Der skal den være heroppe? Den skal ligge der, ja. Okay. Sådan så, at i samme øjeblik, du begynder at tørne den rundt om, så er der fibre, der følger med rundt. Godt. Bind lige en enkelt gang det der hele vejen op til øjet, og så tilbage igen. Så du får en lille smule mere volumen, fordi nu har du en rimelig tykt materiale, du kan binde fast oven på krogen. Så du, er det lige meget, den ligesom drejer med? Hvis du holder lidt i den undervejs, så er det fint nok. Det er stolen, der knirker. Det er ikke mig, der prutter hele tiden. Og så op til øjet igen. Mm. Eller op til øjnene. Ja, så tilbage ned igen. Hvordan ser det ud, Stefan? Klip den der hakkelstam af, så den ikke er i vejen. Så godt. Det samme med det der flashstrå, der stikker fremad der. Det er nemmere, hvis du holder i det med den anden hånd, fordi så kan du få hævet det ud. Og så er det stramt, og så er det nemmere at klippe af. Giver det mening? Ja. Sådan. Godt. Så skal du lave en dubbinglykke. En dubbinglykke? Yep. Sådan der. Ja. Og nu får du gummibenet med. Det skal du helst ikke have. Sådan der, og så hvad, over på... Ja, så over. Herover, eller... Du skal bare binde rundt om, ja, sådan der. Og så på indersiden af den også, så du får lukket den. Så hvis du forestiller dig, at du kører her, ja. Men så kører du herind, fordi så får du bundet den, så den lukker.
hvor du låser den. Lige præcis. Og så skal du lave et tørn hele vejen rundt om dukkingløkken ved at kaste tråden den her vej. Så nu lukker vi den. Ja, okay. Lige snor den rundt om. Snor den rundt om dukkingløkken nede i bunden. Sådan der. Så kan du godt hænge dukkingløkken over til siden. Og så bare blive hængende der. Er du nu helt henne ved hvor? Ja, det er du. Det er fint. Så får du noget dubbing her. Og hvad skal du tage den her som tanfarve? Hvor meget... Prøv at tage det, du tænker, du skal bruge. Oh, ja, det er jo et godt spørgsmål. Sådan der. Ja. Og så er det halv. Det gør ikke noget, fordi så har du jo bare i princippet, hvis du kommer til at tage for meget, så kan du jo lægge det i en lille bunk for sig selv, og så har du noget til, fordi typisk så vil man jo sætte sådan noget, så måske binde 5, ja. Eller 10, eller 50. Og det der så også sker tit, når man starter med binde fluer, det kan jeg huske, på et tidspunkt, hvor jeg sad oppe i et sommerhus med mine forældre, da jeg ikke var så gammel, og så bandt fluer, så bandt jeg 2 hele fluebokse med nogle bestemte mønstre. Og så i takt med, at den ene flueboks blev færdig, så havde jeg udviklet mig så meget, så de sidste, jeg bandt, var så meget flottere end de første. Så tog jeg alle de første, så skrællede alle materialerne på og startede forfra, fordi jeg kunne simpelthen ikke, jeg vidste jo godt, at dem, jeg kom til at fiske med, det var dem, der var de flotteste. Mm. Først, ikke? Og jeg skulle på en norsk laksetur og sådan nogle ting, så skulle det se godt nok ud og sådan noget der. Så efterhånden, så man, altså, nummer 50 af den, du binder, er jo betydeligt bedre end nummer 1. Ja, forhåbentlig. Det tror jeg godt, man kan. Men, og så er det jo, ja, det er jo bare sådan, det er. Man udvikler sig. Nu skal du folde det ud i den der. Det gør man næsten altid med dubbing. Laver det ud i sådan lidt aflang. Sådan der, ja. Sådan der, ja, det er fint. Og så skal du, prøv at se, vi samler det lige lidt mere. Så vi samler det, og så spreder vi det lidt ud, sådan, så vi får sådan en rimelig uniform. Kan I se, den er nogenlunde lige tyk hele vejen, men den er bare lang. Og den her skal du så lægge ind i dubbingløkken. Og det er derovre. Du har dubbingløkken der. Du skal bruge tråden. Du skal først lige føre tråden helt op til øjet. For den skal vi ikke bruge mere. Og når jeg nu skal føre den op til øjet, at den er jo sådan noget rundt nogle gange her, så gør det ikke noget, man laver sådan nogle store... Nej, det er ligegyldigt, fordi der er masser af underlag. Fint. Sådan der. Så skal der have en dubbingløkken. Det er forkerte fingre, jeg bruger. Yes. Så skal den helt op til, så du kan skubbe den helt op til. Så langt op, som du kan. Sådan der, ja. Så skal du have dit dubbinghjul. Værsgo. Så skal du holde den lukket. Og så lidt længere. Der skal være noget, du er nødt til at have noget frirum, så du er nødt til at føre de der fingre, der holder lykken samlet lidt længere op ad tråden. Sådan der. Og så spænder du den. Og jo mere frirum du giver, jo nemmere kan den spænde. Sådan der. Så holder du fat i dubbingen, og så får du en perfekt dubbingløkke. Ja. Sådan der. Så skal du have tørnet den dubbing der på din krop nu, hele vejen op til øjet. Og det her, den gerne måtte være lidt tykkere. Ja, den skal være tykkest helt ned, og der må ikke være noget slip mellem, hvad skal man sige, selve der, hvor fjeren er bundet ned, og det hele er bundet ned. Sådan der, og så skal du have den på mig nu. Der er et eller andet her, der skal spændes på. Jeg tror, det var den der. Okay. Jeg kan se det der, du mener med, at hvis snoren lige bliver lidt løs, så rykker det så lidt. Ja, sådan der. Nu har jeg fået spændt dit stik ordentligt, så nu fedt. Bevæger det sig ikke. Sådan der. Godt. Så lader du den hænge, og så binder du tråden ind under og rundt om, sådan så du får bundet den fast. Helt op i øjet. Holder lige tilbage på alt det her. Kan du se, hvor meget nemmere det bliver? Det gør du lige selv med hånden. Sådan der, ja. Og så kan du klippe dubbingløkken af. Yep. Det ser fint ud. Den er ikke helt så volumøs, som min er, men det går nok. Så tager du den her, sætter på fjeren ud i spidsen. Så prøver du lige, bare sådan lige at trække lidt i den, for at se, om den
den sidder fast. Og så tørner du først en gang lige der, hvor du er nu. En hel gang rundt. Sådan der. Og så begynder du langsomt at tørne den opad. Og det er meget vigtigt, at den er stram, og du kører sådan lidt. Ja, nu slap den. Det er fordi, det er vigtigt, når du sætter den der på, at den sidder på selve hackle-stammen også. Og hvis du trækker alt for hårdt her, så er det, den kan falde ud af. Men det skal stadig være stramt. Så det er noget med. Og hvis du ikke synes, det er helt stramt, så kan du lige sådan der. Det skal være stramt hele vejen. Du kan ikke lave nogen løstørn her. Så får du ikke et godt resultat. Så jeg tæsk. Nej, så dør din flue bare første gang, du kaster med den. Så falder hacklet af, og så er den ikke så meget bevendt. Du er nødt til at tørne hacklet om, for du tørner den forkerte vej. Den forkerte vej? Ja, du skal tørne henover. Du tørner tråden henover, så alting skal tørne samme vej, ellers så låser det hinanden op. Giver det mening? Ja. Du skal tørne den anden vej. Du skal tørne samme vej, som du tørner tråden. Det vil sige, du skal tørne den. Du tørner tråden den vej, så du skal også. Du gør det igen. Det er sgu da en anden vej, end jeg går før nu. Gjorde han det rigtigt? Ja, det tror jeg. Ej, undskyld, du det gjorde det rigtigt. Nej, jeg synes ellers lige, at den blev så god, så hvis den ikke er der nu, så. Men nu er fjeren forberedt på det, så den har fået lidt af svaret, så det er ikke så svært anden gang, som det er første gang. Ja. Og det er igen noget af det. Man kan gøre det et par gange, tørne frem og tilbage, indtil man synes, at nu sidder den skulle lige skabe. Du har ret, det er rigtigt, det du gjorde første gang. Og så er den sidste gang helt opøvet. Igen, brug den anden hånd til lige at tjekke og holde øje med. Se. Ja. Den anden hånd, du bruger den lige til at holde det hele tilbage. Fordi den der hånd, bruger den nu til at holde det hele tilbage. Men Og så lader du bare den hænge, og så kan du binde rundt om den. Du behøver ikke tørne det sidste gang. Nå, det gjorde, jo, det gjorde du. Sådan der. Og så binder du den fast. Helt op ved øjet. På indersiden er den, ja, lige præcis. Sådan der. Yep. Så kan du klippe hacklet af. Det er ikke dumt, det der. Klip hacklet af. Nu skal jeg lige med. Altså, jeg kan godt give slip på den her nu. Ja, nå, det var der. Det er der du bare klippe. Den holder det jo strakt, så det er nemmere at klippe af, når den bare sidder der i. Perfekt. Sådan. Så holder du hele det her tilbage, og så laver du et lille hoved. Lige tørner nogle ekstra gange tråd oveni, så du får lavet en lille knold. Det er det, jeg mener med et hoved. Der må ikke stikke noget ud mellem dine fingre. Sådan der, ja. Så laver du et par knuder. Et par knuder? Ja. Og det er nemt, ja. Det havde været nemmere, hvis du bare havde taget og lavet to, for at være sikker til at starte med dubbingnålen. Det gør vi. Sådan der, ja. Se, nu skal du dele med pas på, fordi hvis du taber din hackle nu, så får du meget svært ved at redde den. Du kan godt se, at der holdt du ikke stram. Nej. Og så tabte du 10 tørn eller sådan noget med det samme. Har du lavet en knude nu? Ja, en lille en. Den skal vist lige. Det var tæt på at gå galt der. Og hvis det går galt der, så er du jo nødt til at tage dubbingkroppen op. Du er så det er helt forfra, eller hvad? Det er i hvert fald forfra tilbage til alt det, der ikke er hale. Så det er dubbingkroppen og hacklet, du er nødt til at lave om, fordi den er svær at redde efter det der, hvis hacklet. For du har klippet af, så du har ikke ret meget hackle at gøre, men du har ikke noget, den kan holde fat i. Det er fint. Sådan der. Godt. Så klipper du tråden af. Der kom lidt tændt spænding der. Så klipper du tråden af, og så skal du lige lave en lille orange afslutning med den orange tråd her. Sådan. Nu får du den orange tråd, den skal du bare sætte fast der. Og så skal du i princippet bare lave 10-15 tørn. Så du får den her lille orange, det lille orange hoved. Prøv at se her. Her kan du gøre med held, med fordel gøre det, at du holder alt det her tilbage, inden du tørner. Sådan, så du ikke får nogen hackelfiber eller noget pakket ind i det der. Det er irriterende, det står der. Jeg kigger lige. Sådan der. Så ikke mere. Ikke mere. Så klipper du den orange snor af, fordi vi vil ikke have en for klog flue, en der ser med et for stort hoved. Det er ikke,
Det er tit det, man kan se på, hvor lang tid folk har bundet fluer. Det er, hvor gode de er til at få lavet hovedet lille. Så skal du have lavet nogle flere knuder. Ja da. Sprang tråden, fordi den her tråd er ikke så stærk som den. Kan du se, du ikke får lavet nogle knuder endnu? Nej. Jamen sådan er det. Den er faktisk blevet rigtig fin. Og det var godt. Jeg sagtens fisk, den flue der. Ja, det er perfekt det der. Og så jeg viser lige det der med den her igen. Fordi når du skal have lavet den knude her, så gør du sådan her. Så trækker du den. Ja. Kan du se? Ja. Du er nødt til at sikre dig, at den kommer. Kommer helt op omkring. Og nu gør jeg det jo også. Jeg gør det jo omvendt faktisk af dig, fordi jeg er højrehånd. Jeg gør det jo omvendt af dig, ja, fordi jeg er højrehånd. Det er fint. Jeg fandt godt lige præmissen der. Ja. Og når du har fået den der på, fået lavet den lille orange hoved der, så er den færdig. Hvad lavede jeg nu her? Jeg ved ikke. Var det dig, der gjorde det? Jeg tror, det var mig, der gjorde det. Kan vi ikke sige, det var dig? Det var mig. Hvad? Er den bedre? Det er ikke en... Den er i hvert fald tyndere. Værsgo. Så den er meget tyndere, den tråd der, så du skal nok lave flere tørn. Det skal bare være sådan en lille, helt orange hugpunkt, helt forrest på fluen. Og det der, det er utrolig flot lille hoved, du har fået lavet. Imponerende arbejde. Jamen det er det. Det er noget af det, som er sværest. Er det fint? Ja, og så skal du klippe det her af. Så skal du lave et par knuder. Nu skal jeg lige tænke mig om, hvordan det må være nemmest. Det må være nemmest sådan her. Ja, det er det rigtige. Og så lidt. Ja, lige præcis sådan. Så sprang tråden. Prøv at se her. Du fik lavet et par knuder, du har den hvide indenunder. Ja, jeg fik altså ikke lavet nogen knuder. Jo, der var der en der. Nå, okay. Så kom med din dubbing nu, så får den lige noget lim. Fordi det her, det er stærkere end knuder alligevel. Sådan der. Og så sørger du for, at det kun kommer på hovedet. Det skal ikke op på nogen af haklerne. Det er jo virkelig et flot hoved, du har fået lavet der. Jamen tak for det. Jeg ved jo ikke, hvad der går, der er skidt. Sådan. Så tager du den her og børster det sådan, så fibrene kommer længere tilbage. Jeg vil gerne give den gas. Så får du samtidig trukket noget dubbing ud. De her gummiben synes jeg er lidt lange. Jeg vil lave dem en lille smule kortere. Måske en centimeter kortere. Det gør vi det bare. Mm. Kan du se, nu bliver den lidt mere lodden og ser lidt mere madagtig ud. Ja. Lidt mere shaggy. Det er faktisk en rigtig fin flue. Det kan du sgu godt være bekendt, det der. Tak. Lige gummibenen en centimeter kortere. Det er ikke dumt, det der. Det er faktisk rigtig, rigtig, rigtig fint. Det er sgu godt arbejde, det der. Fedt. Tak. Og sådan binder man en hyretyv. Perfekt, mand. Godt arbejde. Tak, tak. Perfekt. Det var svært, mand. Ja. Eller, den er jo ikke svær, men det er bare, du ved, man skal lige huske, hvad er det så lige nu? Der har du sådan en video at støtte dig til, hvis du har lyst til. Og det er det. Jeg tænker, det, hvis man sådan kan gå ind og kigge det, så men det kan du sagt, kan for der er jo video til alt det her, ikke også? Og du kan bare pause videoen og sådan nogle ting, når ikke du har mig stående og ånder i nakken. Ja. Jamen det var det. Du er faktisk fluebinder nu. Du har grad. Du har teknikkerne. Nu kan du sådan set herfra gå ud og binde nærmest alting i særdeleshed, fordi nu ved du også, hvad en masse af tingene er, at du har fået en føling med værktøjet og sådan nogle ting der. Så med de her to forskellige ting, og de her teknikker, du har lært nu,
så vil du kunne se alle de der andre YouTube-videoer, som vi har liggende på alle mulige andre ting og sager. Der er måske noget med rørfluer og sådan noget, men der er også en masse videoer, der fortæller, hvordan og hvorledes det skulle være, hvis du skulle til at binde noget af det. Men jeg vil sige, at sådan som, så godt som den der den er blevet, for den er virkelig blevet god, altså den er også blevet rigtig god. Den er faktisk en til en bedre den her i forhold til, hvad skal man sige, originalen end din kårvas er. Selvom den der jo teknisk set er meget sværere. Fedt. Godt arbejde. Tak. Du tror selv på den, ikke? Jo. Mm. Det synes jeg. Hvorfor den kommer på forfanget næste gang, du er på kysten? Jamen, det kunne jeg jo godt gøre. Ja, lige præcis. Ja. Og hvem ved, måske er det lige den der. Ikke? Måske er det lige den der. Det vil ikke den store tør. Ja. Nej, det vil ikke gøre noget. Så sender du billeder og alle sådan nogle ting der. Det er jeg ikke i tvivl om. Det var fra 0 til fluebinder, del 2. Som sagt, så er det, vi har brugt i videoen, et begyndersæt, og så et materialesæt, som er for sig, som ikke er en del af begyndersættet, til den flue, som måske er den flue, vi har solgt flest materialer til det sidste år, af sådan enkeltstående mønstre, nemlig høtyven, som er en som Troels Holstein K. Har opfundet, som er en fuldstændig fantastisk rejeflue-imitation. Som fisker, og helt fantastisk, og som jeg har rigtig, rigtig mange af i min boks. Og det forestiller mig også, du skal. Skal jeg. Nu kan det være, at vi skal ud og finde nogle flere materialer, og du skal nok også have en, du snakker om, du godt kunne tænke dig en dubbing bust. Ja, den gjorde altså en stor teaser. Forskel, det synes jeg. Mm. Så finder vi det også, og så vil vi sende dig på barsel. Ja, tak. Men det passer jo perfekt, så ja, har du noget at lave, så ved jeg, hvad jeg skal mens, lave. Mens han sover til middag. Ja, og jeg sidder og kravler på ham. Ja, lige præcis. Jamen, tak for nu. Det har sgu været en fornøjelse. Ja. Og du er faktisk lidt af naturtalent til det her. Og altså, der er ingen tvivl om, at du havde aldrig nogensinde set eller prøvet det her før. Nej. Det kunne man jo se. Der var nogle forskellige ting. Jeg sagde, at du stillede nogle rigtig gode spørgsmål undervejs jo. Nu er du fluevinder. Fedt. Tak for det. Jamen, det er sgu mig, der takker. Jeg knækker bræk med det. Som sagt, alle de her forskellige dimser, dingenoter og alt andet til fluevinding og fluefiskeri generelt, kan du købe inde i vores webshop. Den hedder Nordic Anglers. Ellers så vil jeg bare sige, knæk og bræk til dig. Og knæk og bræk til lige præcis dig, der sidder derude. Få kommet i gang med at binde fluer, hvis ikke du allerede gør det. Det er en fuldstændig eventyrlig fed hobby i hobbyen. Når man alligevel er snedet inden, sådan som det jo har været tilfældet en del gange i den her vinter og sådan nogle ting, så kan man lige finde stikket frem. Eventuelt lave sig en gin og tonic. Og hvis ungerne sover, så sætte en fed serie på, man alligevel havde tænkt sig at se. Så kan man faktisk godt hækle, strik, binde en boks fuld af de her i løbet af sådan en vinter, mens man alligevel ser Walking Dead, eller hvad man nu ellers er til, ikke? Så det var ordene. Naturligvis, mens man sidder og ser vores video på YouTube. Ja, selvfølgelig, mens man sidder og ser vores video på YouTube, det er klart. Det er bare fordi, det er mig, der ser Walking Dead. Jeg ser ikke min egen video så meget, når jeg binder fluer. Det var derfor, jeg kom til at tænke på det. Men i hvert fald, tak fordi du kiggede med, og knæk og brække.